Do you have a, do you have someone that can support the case?这个也是丹麦童话，是一个丹麦的著名的一个画家作。没有。插画，说的插画就是作家作。Now it's an opportunity for to have something to eat or something to drink, and the press have some questions.但问题是你还就是这样的，这个要怎么用？这是哪家店？丹麦当地的。第二个问题就是打算怎样去做这个市场推广。
我这样先给说一下，这样是吧？所以显得特别。他很麻烦，你可以跟我一说一下，他其实写的不卡。OK, should we try?For Jackson, hvad betyder det for dig at være udnævnt til ambassadør? Han er meget glad, han er meget exciting. Da han var lille, han også elsker at læse hos Anders' eventyr. Så han elsker den der beautiful country. Hvordan har du tænkt dig at promovere H.C. Andersen i Kina? For det første, han vil gerne rejse rundt i Danmark. Han skal selv opleve noget her i Danmark. Og det andet, så han vil gerne tage nogle, sætte nogle blog og skrive nogle artikler, tage nogle video, og så han har så store follow, så det er meget alle sammen begynder at dele hans oplevelser i kinesiske marked. Thank you very much. Excuse me. I'm sorry. Kan vi gøre det en gang til, fordi jeg kunne godt tænke mig, at Jackson kigger på mig, når han svarer, i stedet for at kigge på dig. Okay. Gør det, please. En gang til. Så prøv lige igen. Skal vi ikke lade ham lave en præsentation? Hvad med er han? Jo, men det ved jeg godt, fordi det har jeg researchet. Ja, jeg vil bare gerne have de to spørgsmål. Okay. Jackson, hvad betyder det for dig at være udnævnt som ambassadør? Det er亲自来到丹麦这个地方，然后我从小就喜欢安顺的，然后还有这个风景啊，这个。Han er meget, meget glad for det. Han elsker det danske land. Han er very excited. Da han var meget lille, han faktisk læser utrolig meget danske H.C. Andersens eventyr. Så han vil gerne virkelig glad, at han blev nævnt som talsmand. Hvordan vil du promovere H.C. Andersen hjemme i Kina? For det første, han vil gerne rejse rundt selv, så opleve i Danmark, og så tage nogle videoer, tage nogle billeder, og så sætte alle videoer og billeder af hans blog og hans program, så de breder sig. Han har en rigtig stor folder, så de alle hans fans kan også dele alle de smukke billeder og videoer, hvad han har oplevet. Ligesom han vil gerne dele alle hans oplevelser her i Danmark med hans fans og alle andre kinesere. Mange tak. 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 Hello. Please, can I get you a little bit before I take it out?
I have some questions, of course, and also in like in 2 minutes. Yeah. And I also have a small present, but I will show you when we live. Give me your face, yeah. And of course, I will ask you, like he did, I will ask you, what will you do as an ambassador? And maybe like you said before in your speech, why do you like the Samtidig også skrev nogle artikler i en blog, så de deler ud næsten dag det hele. Og jeg skal selvfølgelig lige huske at nævne, at grunden til, at jeg overhovedet kan forstå, hvad der bliver sagt nu, det er fordi, jeg får god hjælp af dig, Sten Mørk. Du er 12 her i dag. Ja, som du er kommet her til Danmark og fortalt lidt om Danmark. Hvad synes du er gode ting ved Danmark? Ved du noget om Danmark? Jeg synes, at det er en
因为从小就听，就是会看那个安徽普通话，而且我觉得就是全球真的每一小朋友都从小都会看的一个东西，然后就很喜欢这个安徽普通话，就是丹麦这个地方。然后有时候也会在网上看一些图片，就是丹麦这个地方很漂亮，然后特别想来看。也，但还问你呢，还连着我错的马后山那是英文区，你上了黑了蓝的，就是的 ，Elburn Sky 连着后山那是英文区。So sometimes I also see no bind of game no good or by two or kick no bind, and so stay out for the floor of bind, the hand of Denmark landscape or so. The devil has so Sunday landscape come there, has the license. Ja, og så kunne jeg også forstå, har jeg læst, Jackson Lee, at du er glad for det nordiske køkken, for nordisk mad. Er det rigtigt? Ja, yes. Der bliver sagt ja, der er slet ikke nogen tvivl, fordi så har jeg faktisk taget en gave med her. Det er friske kartofler, French kartofler fra Kims, som er et dansk chipsfirma. Så kartoffelchips, det er en gave til dig fra hele Danmark. Dansk mad, når det er der bedst. Hvis jeg tager sin her navn ind, der er der Kims, det er en pimpar. Det er fordi, I hvis du har en bedste idé, så er det sådan en bedste idé. Der bliver sagt tak, Jackson. Lige du har en masse fans, du skal møde. Så jeg vil sige mange tak for det, og god tur til resten af din tid i Danmark. Jeg har gjerne noget mere i sidste dag. Det er sådan, at vi har til at tak, og velbekomme. You got some Danish fast food. Please enjoy it. I can see borgmester Peter Rappi Juhl, han så allerede kigger. Thank you once again, thank you very much for have a nice day. Bye bye. 这边。 Yes, okay. Yeah, yeah, yeah. Yes. 我们有多少人知道，如果我们来欧洲赛之前，你对欧洲赛了解多少？知道这个是安徽的故乡。Ja, han ved det, det er H.C. Andersens hjemby, så han ved det utroligt meget H.C. Andersens fairytale eventyr. Ja. Du spørger ham, hvad det betyder for ham personligt at kunne være med til at udbrede den her turisme med Danmark og H.C. Andersens. 对你个人来说，你觉得这样的一个活动，把你作为代言人，你对他有什么样的一个影响？从你个人角度，非常被授予这个自己这样的感觉，中国的人知道丹麦那边的料理，然后他们都抓过来。Han meget personligt har meget, meget glad, at han bliver nomineret som talsmand, turistetalsmand, repræsenterer Danmark. Og han vil gerne bringe hans glæder til alle hans danser med kineser, sende alle hans billeder helt ud med dem. Thank you very much. I'm going to go to the next one.
好了，然后我们就等13号的直播。好，再见，拜拜。